Vi har lavet et forsøg, som gik ud på, at vi skulle undersøge, hvordan forskellige metaller ville reagere med forskellige saltopløsninger, som indeholdt metalioner. Og så derefter skrive den reaktion, vi så ned, og så arbejde med det bagefter. Ja, nu ser vi så spændingsrækken, og spændingsrækken den er opstillet efter, i hvor høj grad metallerne de reagerer i vandlige opløsninger. Hvor man kan se, at natrium og magnesium de oxiderer nemmere end for eksempel guld eller kobber. Og grunden til, at der så er sådan en ring om H2, det er fordi, at dem til venstre, når de kommer ind i, når de bliver blandet med syreopløsninger, så reagerer de med syreopløsninger, og der bliver derfor dannet dihydrogen og metalioner. Og derfor kan de netop opløses i syre. Ja, og den første reaktion, som vi har valgt, det var zink i kobbersulfat, fordi der kunne vi se en reaktion. Og det første, vi ser her, det er elektronafgivelsen, også kaldet oxidering, hvor vi så, at det zink, vi havde, det afgav 2 elektroner og blev til zink++ ionen, hvor vi så modsat hernede så en elektronoptagelse, også kaldet reducering, hvor vi så modsat så, at vi havde en kobber++ ion, som så modtog de 2 elektroner over fra zink og blev til almindelig kobber. Ja, og så har vi så lige fået skrevet den samlede reaktion op, hvor vi kan se, at først, ligesom før, så havde vi zink og kobber++ ioner, og så fik vi så 2 elektroner, og det bliver så til, at det bliver zink, der bliver til en ++ ion, og de her 2 elektroner, og så kobber som ren kobber. Og før alt det her skete, der havde vi zink som fast stof, og kobber++ ioner, da de var opløst. Og efter reaktionen, så har vi så, at det er zink ++ ioner, som er flydende i vandet, opløst i vandet, eller i opløsningen, og kobber, som er fast. Og inden reaktionen den skete, så var alt det, vi havde, altså alt stof, det var det her kobbersulfat og fast zink, hvor vi bagefter endte ud med, at det var zink + ioner, som sagt, der var opløst i vand. Og så havde vi sulfaten fra kobbersulfat, og så havde vi det faste kobber. Ja, og nu skal vi også lave et reaktionsskema for magnesium og zinksulfatet. Og til at starte med, så kan vi se, at magnesium, der var inden opløsningen skete, det var magnesium, og det så blev til magnesium plus ionerne, og derved afgav 2 elektroner, og derfor blev til magnesium plus ionen. Og så efter i elektronoptagelsen, også kaldet reduceringen, der bliver så zink plus ionen, de bliver så de optager så de 2 elektroner fra magnesium, og bliver så derfor bare til zink. Er du klar? Ja. Hvorfor filmen? Nu har vi så den samme reaktion, og vi kan se her, vi har magnesium og zink plus ioner, hvor der er, at magnesium så afgiver 2 elektroner til zink, som vi så kan se her, at magnesium så bliver til magnesium plus ionen, og zink så optager de 2 elektroner og bare bliver til standard zink. Og så kan vi så se, at magnesium, der var på fast form før, og zink plus ionerne, der var på flydende form før, så bagefter så bliver magnesium plus ioner så bliver på flydende form, og zink, der bliver oxideret, det bliver så på fast form. Og så kan vi så se hernede, at det vi sådan havde før, altså zinksulfaten, der var på flydende form, og magnesium, der var på fast form, det så ender ud i magnesium på flydende form, og sulfat minus ionen, der kommer på flydende form, og så zink, der bliver oxideret, der er ude i fast form.